I næste afsnit af Anne-Vibeke Rejser, der er jeg taget en tur til Gardasøen. Men det er en lidt speciel måde, jeg skal ud og opleve området her på, fordi jeg skal nemlig på rideferie. Og så skal jeg også ud og se nærmere på noget af al den gode mad, som findes her i området. Italienernes store kærlighed til både madlavning og det at spise maden. Og det er selvfølgelig Anne-Vibeke Rejser her på DK4.